Der var bare aber og potato, så det. Han laver det der om. Det er flot. Du har fået en mere end mig. Melina, du har masser af mad. Du skal jo lægge det ud til dem. Ikke? Vi er snart færdige med turen. Nu er du skubbe det hele ud til. Jeg var lige nok virksomheden ikke. Jeg skal dig ud. Vil du gå væk? En røvhul. Nå. Ej. Nå, jeg stopper der. Nej. Det er lort. Kan du gå væk lige det egoistiske røvhul?